Vi fortsætter med vinimportørens lod i dag med Durmann, som er ved at være en gammel kending i ExtraBryg.dk. Nu 2016 Pinot Noir, Cuvée Nature. Ingen filtrering, ingen svovl. Ja, alt det her intet gjort som sådan. Det skal være som at drikke direkte fra fadet. Vang de fyt. Det betyder, at det skal egentlig bare være som at gå hen og tage direkte fra fadet. Så helst ikke. Der skal ikke være nogen ændring fra den vin, man står og smager på fad dernede. Og så det, vi ser på flasken her. 2015 var noget varmere, men fremstår en smule mere grøn, end 16 gør. En smule, siger jeg. Det er stadig en let vin, 11,5%. Det er ikke sådan, at der er fuld smadret på bær og frugt og alt muligt. Det er sådan lidt mere urtet og hvad skal vi sige, lidt grønt peber. Lidt frugten er der, og den er mere klar og ren end i 15. Det er pæn næse. Den har sådan lidt røg, lidt tobak. Det er sgu forkert at sige, fordi det lyder så fint, men det er sådan lidt rustikt. Lad os smage på det. Det er første gang, jeg smager det, siden det kom hjem, eller siden jeg tog det hjem, for en måneds tid siden. Umiddelbart er frugten lagt sådan en lille smule, måske på grund af fragten, den lige skal i gang igen. Der er sådan en rimelig høj syre, friskhed og lethed. Det kan jeg godt lide. Men det er ikke noget, det er ikke sådan en bullerbasse, der er ikke noget, det er ikke sådan en kærtegner, der tager om dig og alt det her. Det er, du skal kunne lide den lette stil, det der lidt mere, hvor du får lov at sidde og tygge på græsset og på urterne og en lille smule på frugten. Jeg tror, frugten vil komme igen om inden for et års tid. Ret hurtigt formentlig. Men, og hvor længe det holder, det aner jeg ikke. Men det gør egentlig heller ikke så meget, for det smager fantastisk, som det er. Det er let vin. Det er lige til. Og det er ikke skør naturvin. Det er egentlig pænt og rent. Og almindelig vin. Bare fuldstændig ærligt og uden tilsætninger af noget som helst. Så ja, det kan sgu godt drikkes. Ha' en god aften. Hej.